Hej, vi skal op til Hugo nu. Jeg skal interviewe ham, fordi han er 64. Og vi skal interviewe ham nu, fordi det er meget vigtigt. Okay, hej. Velkommen til interview med Hugo Børge. Det har I nok hørt, men her har vi hovedpersonen. Det er selveste Hugo Børge. Hugo Børge. Her har vi vores kameramand, og hun hedder Maja. Og hun har lige et dejligt kamera der, som er rigtig andygtigt. Men det er for, at der skal være lidt mere lys. Sig hej til kamera, Maja. Hej. Her har vi vores interviewer, som hedder Sofia. Ja. Og hun er meget irriterende. Hun afbryder tit, og... Hej, her hedder Sofia, og nu skal vi interviewe den gamle mand, Hugo. Ja, Hugo, du er meget gammel, ikke? Ja, jo, 100 år. Ja, Hugo er 100 år, han er meget rynket, og han synes, det er dejligt at tisse. Ja. Hugo? Jeg er smukke Sally. Jeg har fået grineflip. Jeg ved du ikke, Hugo. Au. Frem og tilbage. Ja, ligesom du vil bolle med en dame. Frem og tilbage. Ind og ud og ind og ud. Det er som en disco. Hugo, hvad glor du på? Nuller. Hvad er det, du taler om, Hugo? Hvad taler du om? Dine der... Hugo, Hvad tør han ikke? Hvad tør du ikke? Hugo, tør du at vise penis til kameraet? Så er godt, men så skal den altså være lidt større. Jamen, det er helt i orden. Tag den nu bare ind. Jo, kom. Hugo, jeg er 1 år yngre end hende. Er det ikke rigtigt, Maja? Jo! Ja, skal vi ikke tro på det? Ja, det er rigtigt. Hvorfor tror du ikke på det? Der er en, der går i min klasse. Du er bare ikke så høj. Hugo, det er faktisk smabberi, det der. Hugo, jeg går i 4. klasse. Ja, men det tror jeg gerne. Nej, hun går ikke i 4. klasse, hun går i 8. Ja, jeg går i det samme klasse. Nu skal vi lige med stedet. Jeg går i 7. Hugo Børge. Hej. Hej! Hej! Sådan. Det er færdigt. Nu vil kameramanden ringe til en bekendt, som er den heldige, der har fået lov til at vinde. Spørg Hugo! Du er helt stille. Hallo? Hej Charlotte, du er den heldige vinder. Nu har du fået lov at få et spørgsmål til Hugo Børge. Hvad vil du spørge Hugo Børge om? Hugo Børge, hvad er dit efternavn? Det er Børge. Det var Børge, sagde han. Okay. Farvel. Vi ses en anden gang, hvis du vinder. Nu skal jeg bolle en postplatte. Nu er der en heldig vinder, der har vundet et selveste opkald fra Hugo Børge. Hallo? Hej, Charlotte. Hej. Tidligere medvirkende. Du har et interview med mig, og ja, du vandt. Det var dog nu, skulle jeg have det. Nelly? Nelly? Ja? Kan jeg sove her? Hvad noget? Må jeg prøve at sove her? Ja. Jeg skal lige prøve at snakke om det.